Hej og velkommen til. Festivalsæsonen er for alvor gået i gang, så jeg i dag valgte at kigge på tre forskellige must-haves til din festivalstur. Det første, vi skal kigge på i dag, det er musik. Og selvom der er rigtig meget fed musik ude på de danske festivalscener, så er det også meget rart at have noget musik nede i sin lejr. Nogle vælger at gøre rigtig meget ud af musikken til deres lejr, for eksempel dem her. Det er måske lige overkant, hvis du spørger mig. Hvis jeg var dig, så ville jeg finde en god boomblaster, som kører på batterier, så den ikke hele tiden skal lades op. Og så sørg for, at den har et AUX-stik, så du kan tilkoble din smartphone og lytte til sommerens bedste musik. Hvis du er god, så kan du finde en brugt udgave til 700-800 kroner, som sørger for, at musikken spiller til din festivaltur. Et problem, som jeg tror, alle festivalgængere kender til, det er at løbe tør for strøm på sin smartphone. Det er der heldigvis gode råd for. For med en powerbank, så undgår du, at din smartphone løber tør på din festivalture. Powerbanks findes i forskellige størrelser og varianter. Så alt efter, hvor tit du opdaterer dine Snapchat og Instagram og Facebook, så foreslår jeg, at du finder en, som passer til dit behov. Men hvis du ligesom mig er hyppigt på din smartphone og bruger den meget, så foreslår jeg, at du finder en powerbank med 3-4 opladninger, så burde du være på den sikre side. Sådan en powerbank koster for ny 400-500 kroner. Men hvis du vælger at købe den brugt, så kan du faktisk få den helt ned til 100 kroner. Den sidste ting, jeg har med i dag, er måske ikke den mest high-tech ting, men det gør den ikke mindre nødvendig. Det er nemlig den her campinglampe. For efter en lang dag i godt humør, god musik, så går solen altså ned på et eller andet tidspunkt. Og så når du kommer hjem til dit telt, så er det meget rart at kunne se et eller andet. Jeg har fået fingrene i en, som ikke skal oplades med hverken batteri eller strøm, men med håndkraft. Alt efter hvor meget lys du har behov for, når du kommer hjem efter festivalens strabasser, så kan du altså få sådan en her mellem 50-100 kroner brugt. Det var det for os for den her omgang. Du kan finde langt flere tips og tricks til din festivalstur inde på elektronister.dk. Og ellers så ses vi inden længe. Ha' det godt.